Der flyver vi med en lynx, og den her gule lille kom sejlende op, og lynen går op, og en medarbejder herfra siger, du er anholdt, ikke? Der sker rigtig meget ude i den store verden, mens vi går her, og vi går, inden det går op for os, hvad vi egentlig er for noget. Ikke? Altså, vi bliver frømænd og har en eller anden form for status, som mange ser op til rundt omkring i forsvaret, og mange kammerater og kollegaer ringer til mig og siger, at det var fantastisk godt gået, ikke? Og fuld af beundring, og måske klarede noget, som var meget, som der ikke var så meget at tale om. Og det skal man sådan ligesom løbe af sig, inden man sådan finder sig selv igen. Og der sker så forandringer i verden, ikke, med at muren falder og så videre, og alt, man siger, den kolde krig forsvinder. Hvor vi så svinger rundt, kan man sige, til et nyt afsnit, som hedder National Beredskab. Ikke? Og aktionsstyrken begynder at bygges op, og man får et direktiv med, at de to specialkorps, IR-korps og Rumskorps, skal støtte aktionsstyrken på nogle områder, på nogle kapaciteter, som de ikke selv har, naturligvis. Ikke? Og det starter jo der i starten af 90, og får hurtigt ben at gå på i forhold til træninger og danne relationer, starte procedurer op, taktik og teknik. Langsomt begynder vi sådan at have noget fælles, men vi begynder også og sådan skiller os lidt ad i forhold til, at vi også går øjne veje med taktik, og siger, at vi gør det, og kunne også gøre, men det er ikke længere fra hinanden, at vi kan mødes til sammen, hvis det skulle være, at vi skulle lave noget rigtig alvorligt sammen. Men i løbet af 90'erne, der udvikler det sig rigtig stærkt, og vi er faktisk sådan meget til kultur med aktionsstyrken, fordi vi er på Sjælland, ikke, og vi er en time fra København, så det er sådan ret til et broderskab, der bygges op der. Og det medfører også en række operationer i maritimen, fordi der sker meget omkring Danmarks kyster om natten, ikke? Og når ikke vi har sådan en kystvagt, der er minutiøst af alle steder i farvandet, så foregår der rigtig meget af smugling også i den periode, som vi så var med ude og løse sammen med AKS. Sagen med de her 20 tons hash, det er en af de større sager med en coaster, der kom ned fra Nordafrika op igennem Biscayen og så i Nordsøen og Kattegat, og så fra Skagen af skulle den sådan skygges. Og man vil gerne have udover de små fisk ombord på coasteren, vil man gerne have hele smuglernetværket med, og de store beslutningstager med, så man tog den ikke i Romsø, man skyggede den og så fulgte den der, hvor den skulle losse sin last og forhåbentlig få nogle flere beslutningstager med i hele det her smuglernetværk. Det lykkedes også delvis, men det var sådan en uge lang skygning med to standard flex på det tidspunkt, der søverne havde dem, og vi var så ombord på dem, og vi havde mulighed for at dele os op, fordi vi kommer til et område nord for Fyn, hvor vi er i tvivl om kurseren går øst eller vest om Fyn, ikke? For ligesom at kunne kompensere for det og være klar til at fange den stadigvæk, altså holde øjne på den, så er man nødt til at dele sig op med to flexer, så den ene går klar til at gå den ene vej rundt, og den anden modsatte vej rundt, ikke? Og det var gasturbinen dengang, de havde ombord, ikke? Så vi kunne sejle næsten 30 knop, så det var ofte på gasturbinen rundt i Smålandsfarvandet for at være klar, fordi det værste, der ville ske, det var, at man mistede øjnene på den, ikke? Og man mistede muligheden for at stå til, hvis de gennemførte noget på et tidspunkt. Ikke? Men det lykkedes at opholde øjnene på den. Så nede i Helnesbugten, sydvest fra Fyn, der kom så hele ind tæt på kysten, som den nu kunne, ikke? Og så skulle man til at losse de her terninger af has til en modtager på landing. Og det var tidligere om morgenen, midt på ugen, tror jeg, hvor det hele som var legnet op. Ikke? Vi havde fået noget udstyr fra England, hvor man ligesom kunne, det var ikke en ubåd, men det var sådan en halv ubåd, der sådan lå meget lavt i vandet, det vi kaldte den for krokodillen, tror jeg. Den havde sådan nogle tintinkubler. Den lå bare lavt, det var sådan ligesom en torpedo, men havde sådan nogle halvdome kubler, så det var kun lige den, der stak op over vandoverfladen, og så kunne sådan sejle sådan semi-submerged og komme tæt på et mål. Ikke? Den havde vi lejet for at få folk frem tæt på, så det hele klimakset, det er sådan, sker i løbet af ganske få sekunder, ikke? At
de personer lige ombord på hele står og begynder at og skal de ser noget, og så begynder de at kaste tingene over bord for at få bevismaterialet væk. Og lige der, så begynder man at så flyve med en lynx, og den her kunne lige komme sejlende op, og lugen går op, og en medarbejder herfra siger, du er anholdt, ikke? Og de står her med store øjne her, med det her materiale i hånden, ikke også? Hvor kom den fra, ikke? Plus en landenhed fra aktionsstyrken, så stod til på, på dem, der stod på landet, og skulle modtage det hele. Så jeg kan huske, dengang, der var rigtig mange sager, man også hørte, at nu kommer der måske noget igennem dansk farvand, ikke? Men så blev det afblæst, fordi at man var ikke sikker på, om man var brændt af, vel? Og så lod den det falde, ikke? Men det lykkedes her i den sag her, det gjorde det. Og de har så nået at smide rigtig mange terninger ud i søen. Så der var faktisk en helt ny operation, efter alle var indeholdt, og skibet var opbragt. I skulle så ligge og dykke efter de her terninger her. Og så stod mange lokalbefolkning på kysten, ikke? I håb om, at måske noget strandede, ikke? Strandingsguds. Der var jo mange penge i sådan en terning hash.